at vi skal til EM for helvede. Sanka, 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 sanka. Lad du mærke til fangeflugten i går, fordi det er nærmest et Olsen-banden med en pistol i en kage. Lad du mærke til noget andet? Det ved jeg ikke. Hvad skal du lade mærke til? At vi skal til EM for helvede! Sanka, sanka, sanka! Sanka, sanka, sanka! Sanka! Kæft den kamp, han spillede! Så du den? Nej, du gjorde et skvæt. Jo, jeg så. Så må du heller ikke se med, når der er EM. Jeg så faktisk. Nu skal du prøve at høre, hvordan jeg så. Sanka, sanka, sanka! Sanka, sanka, sanka! Du overstyrer. Nu skal du prøve at høre. Jeg har Hvem var det der? Hvad de der? Det var dem fra Danmark af! Store paller! Jeg skruer bare ned for dig nu. Helt ned. Det, der sker, det er, at jeg... Kasse, kasse, kasse! Jeg har skruet ned for dig. Du er lukket. Jeg kan egentlig godt lide ideen om, når Danmark spiller fodbold. Det kan jeg fandme også. Det ved jeg. Problemet for mig er, at jeg kender også mig selv godt nok til, jeg kan ikke koncentrere mig i 90 minutter. Sanka, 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 sanka! Han spillede så godt. Jeg så... Mur, 1, 2, 3, sanka er en mur. Jeg har skruet helt ned for dig. Overvejs Michaels hår, hvor godt det sad. Det forstår jeg ikke, hvordan det kan sidde så godt. Altså selv i fucking 90 minutter, der er det der. Det sad godt. Nå, men jeg vælger at se HBO-serien His Dark Material. Jeg har også set Materials, det er flertal. Og den synes jeg var strålende, og den havde jeg ligesom kørende. Du må godt skrue op for mig igen. Jamen, du er skruet op. Nu skulle jeg skulle bare lige af med det. Godt. Jeg... The first, second and third order of business, det er, at vi skal til EM. Og EM kommer til os. Det er kæmpestort. Jeg har ikke Kanal 5, altså fordi jeg er ligeglad med... Eurosport Player? Nå, det ved jeg ikke noget om. Så jeg finder noget stream... Så jeg ser det faktisk på en irsk Sky. En irsk Sky Sport. Jamen, det kan jeg lige så godt sige her. Det er rygende ulovligt, det du foretager. Jamen, det er jeg faktisk ikke sikker på, det er. For den ligger jo bare ude på internet. Ej, sådan fungerer det ikke. Altså, og dog. Sådan fungerer internettet ikke. Ikke bare fordi noget ligger på internettet, så er det ikke lovligt. Det er jeg ikke sikker på. Men jeg vil bare sige, at der var noget kulturelt spændende i at se det. Med modstanderens kommentator på. Fordi de synes jo, det hele tiden var uretfærdigt for Irland. Nej, de var nogle svin lige. Og jeg kan sige dig, at de synes, at dommeren var altså en kæmpe dansker ven. Ej, hold op, nogle svin. Og de sad bare og hæppede på Clark og dem alle sammen. Jeg er med på, at de har mørke øl på tab på popsene og sådan noget der. Men rent fodboldmæssigt, for os, der kan lide sporten, men ikke bryder sig så meget om kulturen, sikke dog et jammerligt landshold. Var de nogle svin? Jamen, største svin. Vi havde jo, de skadede Delaney. Nej, det er jo ikke i orden. De skal, vi var knap nok gået i gang, håret. Så røg Delaney. Ja, han har et lækkert hår. Thomas ja. Delaney. Ja. Ja. Mike Jensens søster. Alt det der. Skår, ja. De skadede ham. Nej, det er jo ikke i orden. Og bagefter så gik Andreas Cornelius, han gik lidt i stykker af sig selv. Men han nåede lige at få en flænge i baghovedet og bandage på. Og så bagefter så ødelagde han sig selv. Der var lige knap fløjtet af, da beskeden tikkede ind for værn. Klassisk retorik, det der med... Vi skal i gang med at finde billetter til EM i Bakken, hvor jeg bare sådan, jeg skrev, jeg tog den med sammen, så jeg ønsker dig alt muligt held og lykke med det, værn. Jeg spacerer bare lige op i loungen. Ej, det er også irriterende. Ja, men de koster 8.000. Han har vel så hurtig en bil, han bare kan køre direkte ind. Jamen, de koster 8.000, så er det godt, du er direktør. Ja. Altså, for ham, der er det vel bare grebet om. Men han har trods... 8.000, når på et sortbørs. Ja, det tror jeg, du græder med. Ja. Det må det være, ikke? Fordi de sælger ikke officielle billetter til så mange penge. Jeg tror, den dyreste kostede 1.300. Det kan vi jo alle sammen. Men altså, nu kunne værn jo få snakket sig ind i Nordkorea uden visum, hvis det virkelig galt. Så må ikke, han er at finde ind i parken. Han står nede på grøntsværen med. Den. Han er 5 minutter i at kunne være baneløberen på en god dag. Jamen, der er jo en magisk historie. En, apropos Sanka, Sanka, Sanka. En af Sankas, ikke sidste kampe, men en pokalfinale ind i parken. Ja. FCK-AGF. Hvor FCK, desværre for at de vise, ja, det er også uheldigt. Vedkommende vinder pokalfinalen. Ja. Der har Sanka et øjeblik, du forestiller dig sådan en pokalfinale i parken, ikke? Mellem landets to største byer. Ja, jo. Der er fuldt hus, og der er knald på lægterne, og som professionelle fodboldspillere, der
virkelig kan få folk til at tabe deres lort, hvis man ikke holder med ham. Der kunne godt være nogen hos de hvide, der var sure. Der bliver råbt meget af Mathias i, herhjemme i Superligaen, da han var her. Han har jo mødt Værn flere omgange. Ja. Hjemme ved mig og socialt. Ja, heldig for, super heldig for Sanka. For Mathias. Ja. Han har haft fornøjelsen af Værn, og til fødselsdage ved mig. Og, du ved, han har mødt Værn mange gange. Men til vi snakker om det lang tid efter, så snakker vi, fordi selvfølgelig er Værn sikkert også breven på lægterne. Ja, allerøverst op, allerlængst og håber på helt vindblæst. Og håber på et trofæ. Og det er jo en Superliga-podcast, det her, så det må jeg leve med. Og det her, det er en af de historier, der ikke lige kommer i tipsbladet. Så det. Men der er Mathias, han, og Mathias, han får vist også bedt en eller anden FCK om at rejse sig op. Og der er i hvert fald, altså, jorden er rundt, solen står op og alt det der. Der er nogen, der bliver sure på Mathias over noget, han gør i den kamp. Men midt i alt det, der bemærker Mathias, og det har han fortalt sådan på et tidspunkt, at der er hjørne eller sådan et eller andet. Så har man lige et par sekunder, fordi ham, der skal sparke hjørnet, hvad ved jeg. Ja, der er lige et par sekunder hele tiden, hvor han bare, selv derinde i fuld pakken. Altså 40.000 mennesker der kan, står. Der kan Sanka bare høre en eller anden meget brorten jysk stemme, der, sådan, der vækker noget i ham. Og han kigger ud sådan på lægterne og får øje på en, en euforisk Værn. Har de ikke tabt endnu? Ja, de er ved at tabe sig. Men som er sådan ved at råbe og skrige af Mathias, hvor man så langer og kigger op og tænker, Værn, hvad laver du? Og så bankede han hans hold og vandt pokalen og tog til udlandet. Men det har Værn glemt alt om det der. Altså, det var bare any Sunday. Any Sunday. Ej, så der er... Værn for helvede. Pointen er, at Sanka spillede en brandkamp. Sindssyge trifecta, vi har dernede med Kjær, Sanka og Michael. Altså, ja, det er altså et flot hold. De er svære at nedbryde, de der.